Yeah. No? Yeah. Den ligger du der på noget tid til at gå med det her. Det er da godt, du skal igennem fem. Så sidder du da ikke kommet til at være på den skide sæk. Altså det der, det gik godt lige til mig helt andet. Nå, men han skulle nok aldrig få tømme det. Bare bestemt bare det der smutter. Ja, man kan også godt lige skåre væksten ned, og det kan man. Det kan man. Yeah.
Ja, wenn du das schreibst, dann haben wir da die Hände. Das war ein Tag. Du kannst hier die Rande sein. Können wir die Kohle hier hin holen? Cool. Können wir die Kohle hier hin holen? Tja, du bist gedacht auf den Hut, ja? Du bist gedacht auf den Hut, ja?